Velkommen til Sofie og Sofie i deres hverdag. Held og lykke på en rejse. Nu er jeg gerne på at stave. F-O-F-I-E mellemrum og slet er mellemrum Sofie. Mellemrum er S-E-J. Der er en grund til, at hun ikke kan stave. Mellemrum Sofie er sej. Det var sgu flot. Nu. What's up, dog? Miau! Ha ha ha! I'm good. I'm the best. Get it to me, baby. Fuck nu af. No, du skal bare sige noget til mig. Altså, det vil jeg bare ikke. Nå, men jeg er bare ligeglad. Eller, Du ved godt, det underligger. ja, så. Jeg kan faktisk godt lide det. Eller, Ja, hvis man nu tager det barn. Nej, vi hedder begge to Sofie. hvad er det med alle om at gøre? Ikke en skid. Nå, men nu vil jeg bare gerne gå nu, fordi jeg er faktisk godt ked af det. Det var ikke så godt, hva'? Smut.